Hej, jeg hedder Helga. Velkommen til Gladiators første oplæsning. I dag vil Jakob Skyggebjerg læse fra den første bog i Sandal-serien. Han vil læse fra Henrik Jelkes 100 postkort fra helvede. Kom, det er herude, de andre venter på os. Hvor var det godt, du kunne komme, Jakob? Jamen, det var der så lidt, Helga. Du ved, jeg elsker Henrik Bjelke. Jeg vil læse op fra side 75 fra et stykke, der hedder Roman. Roman. Alt, hvad deltagerne foretager sig, hedder, gør, siger. I hvilket rum de bevæger sig. Hvem der ankommer. Hvem der går. Næste lag. Det, de tænker, har erfaret. Tredje lag. Det, de har drømt. Det, de ønsker. Hvad der foregår rundt om i retterne. Hvad der foregår rundt om på hospitalerne. Medicinsk anatomisk beskrivelse af urinering gennem erigeret lem, korrekt og detaljeret. Dr. Morgenthau, Dr. Slimhinde, Chazal, farver af knuste mineraler. Farver af knuste dyr, insekter, fugle, pattedyr, øgler, alle sjældne navne. Udvid, det uvelkendte udvider. Farver af knuste planter, der må vold ind. Handel, transporter, skibe, pramme, færger, køretøjer, heste, pisk, vogne, muldyr. Noget folk gør for noget andet skyld, ikke for volden selv. Voldsomme handlinger, store anlægsarbejder, flytninger af floder, afgravninger af skrænter, overrislinger af ørkner, opdæmninger af søer, tørlægninger af søer. Noget, der bliver båret af sted over store afstande. Heste. Her bliver nødvendige redskaber i det fri, ubendige liv så nødvendigvis til unødvendige symboler. Hestekranium på spidsen af en lanse. Bjørn Nørgaardske hesteslagtninger under ritual. Vinter, mark, heste, Fellinivogne med baldakiner, optog, daligheste, hedensk førkristen, konkret. Det lød vel nok godt, Jakob. Jeg ville ønske, vi havde tid til at høre mere. Men det var alt for denne gang. Husk, gladiator, ingen nykker, bare det rykker.